Jeg står her med Charlie, han er 8 år gammel og en dansk-svensk gårdhund. Og så har jeg også taget Honey og Smilderberg. De er jo lidt eller det samme type. Det er jo ikke den samme hund, men den samme type. Og Charlie, han havde det jo vanvittigt svært med hunden. Og når jeg siger vanvittigt svært, så er det altså 100-150 meters afstand, og han ser en hund, så skal den dø, ikke? Altså, du ved, han står på bagben op i snoren, og den får alt det her gas, ikke? Nu kan I lige gå med en tur her. Jeg går derudad. Honey og Smilder, kom. Jeg går en tur derudad sammen med Charlie nu her, og sammen med Honey og Smilder. Og jeg kan godt se, at det har egentlig lige pludselig ikke den store værdi mere. Altså det her med, fordi det han gør, det er, at han går og leder efter mus, han går og leder efter huller. Han har egentlig rigeligt i det, kan man sige. Og så har han så set de her hunde rigtig mange gange nu. Ikke at han har været sammen med dem. Det er første gang, at han egentlig bare er løs i gåseøjne sammen med dem. Og når jeg siger løs, så har jeg den her 8-10 meter line på, ikke? Charlie, kom. Charlie. Jeg skal lige om her henad. Kom, dreng. Ja, det var godt. Så er der han det her. Så vi går en tur ned på engen. Honey. Det var godt. Så er der han det her. Kom her. Sådan der. Så vi går en tur ned på engen, og de får noget af det her, og de kan lave det her sammen. Og det er jo rigtig vigtigt, at det er, at Charlie, han har simpelthen bare fået det. Nu skal lige, han sidder fast heroppe, ikke? Jeg skal lige have flyttet snoren. Charlie, han har simpelthen bare fået det billede der, at andre hunde, det er jo ikke fordi, der er en hund derhjemme også, som man sagtens kan lege med, og det tæller jo ikke med, fordi det er jo bare en, man kender. Så det tæller jo ikke med. Men det, der er det gode, det er, at lige så snart han lærer nogen at kende, som dem her, Charlie, kom, som dem her, så vil han sige, de skulle da egentlig også meget søde. Og sådan bliver han introduceret for den ene hund efter den anden, efter den tredje, efter den fjerde. I skal nok få lov at se flere videoer, hvor han er sammen med andre hunde også. Men han har bare fået det her billede af, at han kan gø af dem, og de sender nogle signaler, og så nogle hunde her, de sender altså også signaler. I kan godt se, hvilken energi, nu når de får lov at bare være hund, så sender de jo en frygtelig masse energi. Altså, de har det her intense, som de skal have. For det er det, de er lavet til. Gårdhunden her er jo lavet til at tage rotter på gården, ikke? Og de andre, de er lavet til at gå i rævegraven og få ræven ud, ikke? Og der skal man jo altså have et vist mod. Charlie, kan se her, det der er det gode ved at gå med sådan en lang snor der, det er, så kan man lige træde på snoren. Han kan altså ikke komme længere end det. Sådan der. Så ser han, hvor de to andre, de er gået den anden vej, ikke? Fordi det er ikke meningen, at han skal derind. Og alt det her, vel? Jeg går egentlig bare lige og træder på snoren. Sådan der. Godt, Charlie. Du må følges med de andre, ikke? Men han skal selv lige finde ud af, at det ikke er der, han skal gå ind, ikke? Og det finder han ud af, ved at jeg bare træder på ham. Og det kunne ikke betale sig. Så går vi en anden vej. Ja, tak. Og så vil han forsøge ekstra antal gange. Og så vil han stoppe med det, når det aldrig kan lykkes. Kan I se det? Så der igen, så træder jeg bare lige på snoren. Jeg gider ikke engang kalde på ham, fordi det er jo ikke det, vi træner. Det, vi træner, det var godt, skat. Sådan der. Det, vi træner, det er, du skal ikke løbe derind, skat. Han kan jo lugte alt, hvad der foregår derinde, ikke? Igen træder jeg bare på snoren. Okay, det kunne heller ikke betale sig. Nej. Så det er bare kontinuerlig træning i, hvad jeg gerne vil have. Jeg vil gerne have, at han egentlig bare går herude sammen med os andre, ikke? Altså går en tur. Og du skulle også noget, ikke skat? Sådan der. Det var det, du gerne ville ind og gøre, ikke? Honey? Sådan der. Kom her, skat. Så kan vi lige lave noget med dem imens, ikke? Sådan. Ja. Så går han lige hen og snuser, ikke? Kan se, så har han slet ikke så travlt med de der hunde der. Fordi han finder også ud af, at de gør ikke noget. De er ikke sure. De, selvom de har energi, det kan han jo godt håndtere. Fordi han selv er en hund med energi. Men han har simpelthen fået det her med, at igen kan I se, så træder lige på ham. Ikke? Så siger han, jeg vil gerne med de andre. Jamen, det skal du ikke, skat. Jeg holder snoren, træder på den, så han ikke kan komme derind. Ikke? Så kommer han ud igen. Fordi hele formålet er ikke det her. Hele formålet er, at vi skal herop på engen, hvor at de bare kan få lov at løbe, ikke? Kom, dreng. Sådan. Men det ved han jo ikke. Han ved jo ikke, at det er derop, vi skal.
Men I kan godt se, at når man egentlig giver hunde en gang imellem noget af det, de er lavet til. Det er ikke, at jeg siger, at det skal man altid gøre. Det skal man ikke. Men her, han er jo lavet til at finde de her ting. Og det udnytter vi. Og det vil sige, så det er fuldstændig ligesom en jagthund, der er ligeglad med andre hunde på jagt. Den skal bare hente den fasan der. Eller rå, eller hvad det er, de skal hente. Det er det, der er top of mind, ikke? Kan jeg se. Så de der to sin lyd, du ved, til hinanden. Energi. Og det håndterer han jo fint. Han er ligeglad. Den der bunke der har smidt en hel masse træ, der er blevet røgen. Jeg lurer mig, om der ikke gemmer sig nogle mus derinde. Det kan han da godt lugte. Kom, dreng, vi går op på engen. Hånd i smiller. Sådan der. Så det her, det er sådan nogle små seancer, at man egentlig godt kan... Din hund er jo ikke bare sur på hunden. Træder jeg lige igen sådan, så du skal altså blive i den her nærhed, ikke? Du skal også lige have et øre henne hos os. Altså, dit øjne og dit øre skal også lige være hos os, ikke? Det er derfor, det er godt at arbejde med den her lange snor. Det betyder ikke, at det er, at din hund evig altid er sur på andre hunde. Det ser bare sådan ud, fordi den står i... Hovskat. Deroppe over den der. Det ser bare sådan ud, fordi... At din hund står på bagben og står og gør en anden hund på 50 meters afstand. Så siger, fuck, min hund er sur på andre hunde. Ja, det, lige i det billede, ja. Men det er jo bare et spørgsmål om, at vi får lavet nogle nye billeder. Vi skal simpelthen lave nogle nye billeder. Så Charlie, han egentlig siger, jeg er ikke en gammel sur mand på 8 år. Jeg er en gammel mand, men jeg er ikke en sur mand. Prøv lige at se, han er jo stadig frejdig. Men han skal have de her nye billeder af. Og der, altså nye billeder af hunde, at den her slags hund er ikke sådan en legehund. Lad mig sige det på den måde. Det er Honey og Smiller er det heller ikke. Det er ikke sådan nogle legehunde. De gider sgu heller ikke lege med alle mulige andre hunde. Det gider de ikke, og det er ikke bare fordi det er mine hunde. Det er rasen. Altså, det er ikke sådan... Nå, jo, det gider de det første år, ikke? Så gider de ikke mere. Så er det slut. Så vil de faktisk hellere ud og lave det, de lavede til, fordi det ligger meget, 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 meget dybt i dem. Og det hygger han sig med lige pludselig. Nu har han fået to venner. Der siger, jamen de generer mig ikke. De løber ikke hen og ved alt muligt med mig. De går hen og snuser og sådan nogle ting. Prøv at se, hvordan han giver den gas dernede. Ikke? Nu bliver jeg egentlig bare stående her, fordi det handler jo ikke om at gå den lange tur lige nu. Fordi nu har vi jo engen her, ikke? Den er stor. 5 hektar, ikke? Der er rigtig plads her. Hvad så, skat? Ah. Og hvem er det, der giver den her... du ved, at man kan få lov at komme i Tivoli på den her? Jamen det er jo os. Så får han... Charlie? Sådan det her. Det var godt. Får man selvfølgelig også en godbid for at komme ind, ikke? Skal lige sætte sig og lave en target. Sådan det her, skat. Ud igen. Skal du ikke finde musen? Eller du kan også finde godbiden. Sådan det her. Ja, det er godt, skat. Sådan det her. Er der en til? Hva? Sådan det her. Så begynder de at hygge sig. Til trods for, at der er to hunde, der tuller rundt der, ikke? Og jeg vil bare... fortæl det her med, at når vi hele tiden siger, min hund er aggressiv, den kan ikke de andre hunde, og min hund laver udfald og alt muligt andet. Jamen prøv at høre her. I bund og grund, så er det bare et øjebliksbillede, som din hund har af det der. Og det har I jo trænet så sindssygt meget, for at gå tur hver dag. Så det er jo noget, I har trænet hver dag, at hunden den gør sådan, når vi møder en anden hund. Hvis de nu bliver konfronteret med det, ikke sådan bare lige at kaste ud i Vesterhavet uden redningsvest. Det er ikke det, fordi det er heller ikke det. Nu har jeg jo gået med Charlie her et stykke tid. Ikke nu, men sådan generelt i flere dage. Så der er nok noget, der er rigtig hyggeligt her, ikke? Charlie! Og der, så har vi kørt det jo stille og roligt. Charlie, kom! Kom se! Kom! Se musen! Kom! Jeg skal lige have ham hen, ikke? Se her, skat! Der! Oj, hvad? Jeg smider lige. Ja, det var godt, skat. Hvad må der er dernede? Ja, øj, det var godt, skat, var. Det er alligevel også noget af en bæver, der er dernede, ikke? Eller hvad det nu er. Stor er den i hvert fald. Så giver du den gas. Sådan det her. Se, så bliver vi også fri for at klippe negle på dem, ikke? Det gør de selv. De filer dem. Det er god. Det er bare god aktivitet for hunden. Så det er ikke noget med at kaste dem ud i Vesterhavet. En gang for alle, det er jo at køre det stille og roligt ind, vise den hunden, sige, det er sådan her, det foregår, og så skal det selvfølgelig være med søde hunden, ikke? Med høflige hunden, med hunden, der er ordentlige, med hunden, der ikke angriber ham, med hunden, der siger, ja, jeg hviler mig selv, bare slap af, skat, jeg gør der ikke noget. Det er jo der, han får læringen, så er det den læring, han får. Så
Det er derfor, du kan ikke bare tage og sige, at de finder ud af det sammen. Nej, det gør de ikke. Altså prøv at høre, så går det først galt, ikke? Tag det nu stille og roligt deroppe af. Det er rigtig cool. Nu går jeg videre. Jeg tror også, de har fundet et godt hul derovre. Så, og det har Charlie i hvert fald også.